Markus Bachmann, hvis jeg nu har sagt til dig tidligere på dagen, at du, når dagen var cirka midt på, ville stå med 2 mål og 3 point, hvad har du så sagt? Det tror jeg ikke, jeg har turde drømme om. Det er, har været en drøm altid at få debut herinde, og så inden jeg scorer, det er også en kæmpe oplevelse, specielt her på Lømmestadion. Det var pisse vigtigt, at vi fik 3 point igen. Vi videre på den første gode sejr i Hvidovre, så bare klasseholden sat til dag. Og så er det selvfølgelig rigtig, rigtig pænt at score 2 mål. Og du har jo lidt familie og lidt forskellige med på tribunen. Var det ekstra godt lige at kunne pege ud på dem? Ja, men de er trofaste. De er hver gang. Så det er skide fedt lige at kunne vise lidt for dem også. At det ikke bare er for sjov, jeg er herude. Stærkt. Og så, hvad hedder det, du gik ind og startede Nikolaj Gertsen. Fik en slem skade i sidste uge. Var der en lille tanke til ham også i at få sejren i dag? Det var der helt sikkert. Gersen er en klassefyr og en rigtig, rigtig god marker i midterforsvaret. Vi har en god gruppe der, synes jeg, der sparer rigtig godt sammen. Og det er sindssygt ærgerligt at se ham gå ned med den skade der. Så det var passende, at vi scorede 2 stoppermål. Eller 2 stopper, der scorede 3 mål til sammen i dag. Det var ikke, den gik ud til ham også. Og der var også god stemning inde i omklædningsrummet. Var det fedt? Sindssygt fedt. Sindssygt fedt. Med Lux, med Kambo, hvor det hele, det er klasse. Og så kampen spiller også. Tillykke med det, Markus. Tusind tak.